Hej med jer. Der ligger nogle forskellige små amigurumi-ting inde på YouTube. En af dem er den her lille hval. Jeg synes, den er rigtig sød her. Den har sprøjter lidt vand op. Det er jo, hvis den kvikke har set det lyseblå, så er det bare enden, der får lov til at stritte op her. Jeg bedre se det på den store hvalvogn. Og så har han lige nogle finner og en hale. Jeg laver lige en dansk vejledning til den her, og til den, der hedder Keychain Cat. Det er to gode øvelser, hvis man gerne vil forbedre sine teknikker i amigurumi. Altså at hækle små bamser og bløddyr osv. Julekugler, you name it. Det er ikke alle, der er så skarp i det asiatiske sprog, eller de asiatiske sprog. Hollandsk. Whatever. Der findes mange forskellige. Spanske findes der rigtig meget af, portugisisk findes der meget af, engelsk. Det kan måske også være svært. Og især fordi engelske og amerikanske termer jo ikke er det samme, og det er vigtigt, at man lige holder det for ører. Så, den her og den her. Det er lige for at vise en lille teknik her. De er faktisk lavet på samme måde. De er lavet med samme størrelse nål, de er lavet med samme garn, og de er fuldt den samme opskrift. Det, der gør forskellen, er, at den her er mere fast, end den her er mere løs. Den her, den er lavet med almindelige fastmasker. Den her er lavet med XY-masker. Det her, det er X-masker. Normalt vil en helt almindelig fastmaske blive kaldt en Y-maske. Og det er, om man yarn over eller yarn under. Og normalt så snor man lige garnet, når man fanger det, rundt om nålen. Altså nedom og rundt og ind. Så får man en helt almindelig fastmaske. Og det giver en luftig hækling, og det vil man gerne have. Men det vil man ikke have, når man hækler amigurumi. Der vil man gerne have det fast. Man vil ikke risikere, at det er ikke så slemt her, at fyldet begynder at stritte ud. Så derfor gør man masken eller garnenden kortere ved at tage op fra og hive ind, og så bliver det strammet til på den måde, og så bliver det en X-maske. Yarn over og yarn under. Så det er en vigtig ting. De er lige søde. Men I kan godt se, at ham her han er lidt mere løs, og ham her er mere fast. Der er lige meget med fyld, at alt er, som det plejer. Noget andet, man skal lægge mærke til, det er, at de her to her, de har fået glasøjne. Nej, det er det ikke. De har fået plastikøjne, og det er sådan nogle stifter her. Her har jeg sådan en her, man tit kan få i Netto. Den er fin og god, og alt muligt findes i alle størrelser. Men. Synes man, at lille bølle skal sidde i klapvognen og lege med mors nøgler? Virkelig ulækkert, men vi har alle sammen prøvet det. Så skal man i hvert fald ikke have den der på som keychain. De her små øjne her, det er absolut no-go i alle de aldre børn, babyer har, når de propper noget i munden. De skal være større, før det kommer på. Og alligevel vil jeg sige, lær at sy nogle øjne. Det er ikke særlig besværligt. Men hvis det kun lige er til en nøglering, det er kun lige til dig selv, så giver det jo en meget sjov effekt, fordi den også står lidt ud. Man kan også få dem til at stå lidt ud, og nu har jeg en her. Det er for at vise, hvordan den ser ud, inden den bliver stoppet til, og inden den bliver lukket af. Du kan I så få lov til at se det her. Jeg venter altid i sidste øjeblik med at putte fyld i, så her der er nede på næst sidste runde, før jeg putter fyld i, og så kan jeg lukke den af. Hæften, og så kommer det op, så det er lille sprøjt med vand har. Jeg har også altid en følgetråd. Man kan også bruge med køer. Jeg synes det er sjovere og bedre og alt muligt at bruge følgetråd. Det gør det meget nemmere. Men her, der har jeg det selvsamme sted lavet en lille, broderet et lille øje. Og jeg har bare kørt over 2 masker, og så har jeg lige kædet det sammen. Man kan lave øjne på mange måder, og jeg vil ikke udelukke. Jeg er hækler, jeg er ikke syr, jeg er ikke broderer. Men der findes en masse gode vejledninger i, hvordan man laver de sødeste ansigter, så man kan bare øve sig. Man kan starte med, fordi øjet skal jo sidde samme sted, det gør de også her. Så man kan jo starte med bare lige sætte den med kør. Så. Hvis det er større dyr, så kan man hækle øjne, som er runde med en hvid pupil, eller et hvidt øje med en sort pupil inde i midten, osv. Så der er mange muligheder.
Så. Yes. Den her, den er bare lavet med dobbeltgang og en tykkere nål. Han er også meget sød. Han er også meget tæt. Og han er også meget tyk. Eller hun er. Jeg ved ikke, jeg bliver ved med at synes, det skal være en han, ikke? Og så er jeg har døbt den til Valborg. Men keychain Valborg. Skal vi se at komme i gang. Lægger den lige væk her. Og så tager vi helt almindelig bomuldsgarn. Lad være med at bruge det dyreste. Det er der ingen grund til. Det var det blå. Det skal vi ikke starte med. Vi skal starte med det gule. Undskyld. Det her, det er faktisk garn fra Harald Nyborg. Så en snæver vending, hvis man er ude i sommerhus eller et eller andet, og synes, man mangler noget, så kan man da altid tage. Så. Nå. Nu skal I høre her. Lille Valborg. Ja. Vi starter med en magisk ring. Normalt er en magisk ring sådan her. Og nu viser jeg det lige. Jeg har en nål nummer 3. Det kunne også være en 2,5, hvis man hellere vil det. Og så hæfter man her. Jeg har vejledninger på, hvordan man laver magisk ring. Men det er jo sådan normalt, så vil man så hækle hen over de 2 snore til sidst hive sammen her. Right? Jeg laver en dobbeltsikring, når jeg laver, fordi så har jeg faktisk næsten hæftet inde. Jeg går sådan her, og så gør jeg sådan her. Så jeg er bare 3 snore i stedet for. Og ind og hente tråden, og sådan her. Så. Hvis du ikke er helt øvet i at lave magisk ring endnu, og du synes, det var da, det så lidt, så lad være at hæfte inde bagefter. Du skal ikke sidde og rode med det så lang tid, så det var hurtigere, hvis du havde hæftet inde. Så kan du lige så godt hæfte inde. Så, sådan er det. Yes. Vi starter med 6 fastmasker, og se. Normalt, så står du her med nålen. Du går nedenom, snor rundt. Altså down under. Yarn under. Her, der går du op. Og i stedet for at have krogen ind mod dig, så have den nedad, når du trækker den op. Gør det en gang til. Ind. Krog den op fra og ned. 2. Ind. Krog op fra og ned. 3. 4. 5. 6. Sådan der. Og så skal den strammes. Og jeg kan ikke stramme i den her, for jeg kan ikke stramme begge snore til. Så den her, der trækker vi lige væk fra begyndelsen her. Så tager vi den lange snor. Det er derfor, jeg laver den ene længere, fordi så er jeg ikke i tvivl om, at jeg skal trække i først. Og så bagefter, så trækker jeg den her. Og så har jeg faktisk fået lukket. Så. Jeg klipper lige noget af den af, for jeg synes, den er lidt lang at sidde og drille. Så skal jeg have en følgetråd. I stedet for at sætte markør i, så lægger jeg tråden, snoren ind her. Vi kan se her. Yes. Og så skal jeg ned i den første. Nogle gange bliver jeg spurgt om, hvad for en af den første maske, Lisbeth? Ja, men tæl tilbage. Det ligner jo et V, ikke? Så du har 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så er det den der. Den, der ligger hernede, som man nogle gange godt kan se, det er jo den første luftmaske, man har lavet for at lukke den magiske ring. Så, nu skal I bare følge med. Jeg tager masken op fra og ned, hvis I synes, det er besværligt. Gå en halv nål ned, eller en hel nål ned, og lave mini fastmasker. Men det er altså, hvis I virkelig gerne vil lave nogle pæne ting, amigurumi, lær XY-masker. Så det var ned. Jeg skal have 2 i hver nu. Så det var 2. Og 2. Hvis du nu begynder at tænke, jeg gør det altid sådan her, så er det fordi, du gør det forkert. Fordi normalt er du heroppe, og så går du nedenunder og trækker den igennem. Her går du op fra og ned. 1, 2,
1 og 2, 1, 2, 1, 2. Så der skulle gerne være 2 gange 6, altså 12 masker nu. Igen er du i tvivl, og nu tæller vi, men ellers så tæller vi altså ikke tilbage hele tiden, for det er ikke en begyndervideo den her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Og det er så den første maske, det er der, hvor snoren stikker ud fra. Og det er det, der kommer til at ske, når jeg lægger den heroppe. Nu skal jeg op på 18, og det vil sige, man kan godt lave forskudt udtagning her. Jeg tror ikke, det kommer til at kunne ses alligevel. Man kan også, vi skal op på 24. Men hvis du skulle lave forskudt udtagning, så laver du 1, og så kan du lave, altså i stedet for at tage den i første, så tager du den i anden, 2 og 3. Og så 4, der skal kun være 1 i. I den her skal der være 2, 5, 6. Den næste skal der være 1 i. 7, 2 i den her. 8, 9. Den her skal der være 1 i. Det er 10. Og 2 i den næste. 11, 12, 1. Det bliver nummer 13. 2, 14 og 15 og 1 i den her. 16 og 2 i den her. 17 og 18. Sådan der. Så hvis du lægger mærke til, så i første runde, der går det 1, 1, 1. Anden omgang hedder 2, 2, 2. Så hedder det 3, 3, 3. Jeg har vejledninger i, hvordan man laver cirkler, og dem kan du følge. Nu skal vi op på 24, og denne gang så tager vi og laver 1 i den første. Så vi siger, eller 2 i den første, det er 1 og 2, og så nu 3 og 4. Så er der 2 igen. 5 og 6 og 2 almindelige. 7 og 8. 2 i 1. 9 og 10 og 2 almindelige. 11 og 12. 2 i 1. 13 og 14. Ups. Det sker nogle gange med billiggarn. 2 enkelt. 15. 16. 2 i 1. 17. 18. Og 2 almindelige. 19 og 20. Sidste omgang. 2 i 1. 21 og 22. Og 2 almindelige. Det er nummer 23. Og nummer 24. Sådan der. Og her med vores lille ven. Nu er vi færdige med at lave det her. Nu skal vi ned langs siden. Og det vil sige, at vi skal have 3 omgange, hvor vi kun hækler 24.
Så det her, det er jo bare en øvelse i at lave, hvad hedder de, X-masker. Det var en omgang. Se, det der sker nu, når jeg begynder at køre lige op eller lige ned, eller hvad man nu siger, det er, at den vil gerne bøje sig opad. Så er det, vi skal huske på. Det er sådan en begynderfejl, det er, at nogle gange så glemmer man at vende ud af, fordi nu skal vi vende ud af. Når vi hækler rundt, så hækler vi udefra, som om vi står uden for cirklen. Det den gør, når den kommer sådan, så kommer det til at se ud, som om du sidder inde i cirklen og hækler. Og det skal vi ikke. Det er forkert, så får man vrangsiden, og vrangsiden den er anderledes. Vi kan kigge her i forhold til her. En fastmaske på vrangsiden ligner mere en knude, den er mere glat her. Jeg kan ikke lige komme på, hvor det skulle være, men man kunne godt forestille sig, at der var et projekt, hvor det ville give en effekt at have det ud af. Så kan man selvfølgelig gøre det, og derfor vil man måske kunne støde på det. Så meget vigtigt. Så jeg tvinger den ud af nu, og så kører vi lige 2 omgange til. Tre, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 og 24, og den her skal herop og ligge. Altså, det er inde i mellemrummet mellem min hækkesnor og den sidste lykke, jeg har. Den her, den irriterer mig lidt nu. Så det jeg gør nogle gange, når jeg gerne vil have den væk, jeg laver sådan en her, jeg snor den, og så vil den nemlig gerne rulle sig sammen, og sådan her, så ligger den inde i. Nu kommer den ikke til at irritere mig lige nu. Vi skal have den sidste runde, inden vi skal til at lave nogle halefinder, for det skal den nemlig også have. Så vi tager lige 24 til, og for at øve de her X-masker. Jeg hækler heller ikke hurtigt nok. Ikke så hurtigt nok. Hvad er hurtigt nok? Jeg hækler heller ikke særlig hurtigt, når jeg hækler X-masker. Og jeg kan også godt mærke, at jeg sidder ikke så afslappet med mit hækletøj, når jeg hækler X-masker. Det glider ikke helt på samme måde. Og det er så noget andet noget.
når der bliver spurgt, hvordan kommer man op i fart. Jamen det handler om, for det første handler det om at bruge hele nålen. Der er ikke en genvej, der hedder, at hvis man kun hækler herude, så er man hurtigere færdig med masken end tværtimod. For man er næsten parat til at tage den næste maske, når man bruger hele nålen. Så det er kendetegn på en, der hækler hurtigt. Så er der noget omkring, at jeg hækler for løst, og jeg hækler for stramt. Jeg oplever ved mine elever og igennem årene, at tag det roligt, hvis du hækler for løst. Fordi at hækle for løst, det skal nok rette sig op med tiden. Hækler du for stramt, så er det lidt værre. Der bliver vi nødt til allerede nu at finde ud af, hvorfor sker det. Og noget af det, der sker, det er rent faktisk, der er nogen, der laver X-masker. Og en anden ting, der sker, det er, at man hækler herude, og det vil så sige, her, det er hæklenålens stykkelse. Det er ikke herude i krogen, der er den meget mindre. Så hvis man, prøver lige at sige her, jeg går ikke helt ind, jeg tager helt ud, og så strammer jeg sammen her. Så kan I godt se, så bliver den jo mindre, end hvis den kommer helt herind. Så brug hele nålen. Sådan der. Nu begynder det at ligne noget, lille Valborg. Vi skal lave en halefinde. Så vi skal lige markere, hvor vi er henne. Og så laver vi en fastmaske i den første maske. Halefinden den består af 5 luftmasker. Så vender vi og laver en stangmaske i tredje maske fra nålen. Det vil så sige, at de 2 sidste luftmasker, de leger, at de er en stangmaske også. Og en til stangmaske, og en til stangmaske. Så i tredje, så vi har en i tredje, fjerde og femte. Er det ikke rigtigt? Ja. Nu skal I se her. Jeg laver her 1, 2, 3, 4, 5. Første, anden, tredje. Slå om. 1, 2, 3. Og så laver jeg op her. Og så siger jeg 1 stangmaske. Slå om. Den der har jeg jo nede i. Hvis man er i tvivl, så hiver man bare lidt ud. 2 stangmasker. Slå om. 3 stangmasker. Og så laver jeg også en stangmaske i toppen af den her. Sådan der. Kan I se det? Jeg har jo ikke flere luftmasker tilbage, men jeg har toppen af den her maske her. Og for at få den ind og sidde der i, så går jeg herned i. Sådan der. Og derefter en kædemaske. Også ned igennem de her 2 her. Sådan der. Så har jeg en lille finde. Der er flere opskrifter. Nu tager vi lige den her væk her. Den anden, den går på, at der kun er 3 stangmasker, og så går jeg ned og laver min kædemaske. Så kommer den til at se sådan her ud. Så er det ligesom, der kommer et hul her. Og en tredje en, det er at lave en halvstangmaske. Og derefter en kædemaske. Så der kommer den til at se sådan lidt ud af. Så hvad har du lyst til? Se, den her, den folder sig lidt sammen, synes jeg. Den har jeg lavet med at have 3 på. Så derfor. Jeg har lavet den første. Jeg har lavet 1, 2, 3. Og så laver jeg en til. Hernede i. Eller den her.
bare i den første. Det var mig, der sagde noget andet før, det er jeg ked af. Og så går jeg ned i begge to her, og sådan her. Og så kommer den altså til at fylde lidt mere og gå lidt mere løs. Jeg synes gerne, den må være lidt mere løs. Den ruller ikke sådan, som den gør på de andre. Så skal jeg have en fastmaske. Den her har jeg været nede i, så nu skal jeg have en fastmaske. Og så laver vi lige 5 luftmasker en gang til. Og den her gang, der skal jeg nok lade være med at sige noget andet. 1, 2, 3. En stangmaske. Slå om. Den der har jeg jo nede i, så nu skal jeg ned i den der. 2 stangmasker. Slå om. Den har jeg været nede i. Nu skal jeg ned i den her. 3 stangmasker. I kan se dem på alle måder. Slå om. Den øverste maskeled her. Stangmaske. Og så i det øverste maskeled plus det næste maskeled her. Sådan der. Før hele vejen igennem. Sådan der. Så sidder den altså stritter mere, end den gør på dem her. Det håber jeg er tydeligt. Så det er sådan en lille ændring i opskriften. Og luk med en kædemaske. Så skal vi have 3 fastmasker. Det var ikke meningen. Væk med dig. Den skal vi ikke have med den. 3 fastmasker. Så kommer der en lille finde. Det er den her ude. Og den bliver lavet ligesom det, man kalder en picot. Det er også nogle gange, man laver sådan lidt mønstret kant, eller sådan, hvor den får sådan nogle små knopper ude på spidsen. Der laver man picot. Og en picot, den laves ved, i det her tilfælde ved, at vi laver en fastmaske. 1, 3 luftmasker. 1, 2, 3. Luk med en kædemaske. Og den her gang, der lukker vi også sådan her. Ved at gå ned i den der. Slå om. Og gå hele vejen tilbage. Sådan der. Så skal vi have 14 fastmasker. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 og 14. Og derefter så skal vi have en til. Og det var altså en fastmaske. 3 luftmasker. Og i det her tilfælde kædemasken her. Kædemasken, den kan ligge forskellige steder alt efter med de her picoter. Men her i det her tilfælde, der laver vi den altså her. Sådan der. Og herefter er der 3 fastmasker tilbage. 1, 2 og 3. Nu skal vi skifte farve. Og jeg skifter jo altid farve ved at ikke lave den sidste maske færdig. Så klipper lige. Og så skulle vi over på den blå. Den havde jeg også færdig lidt tidligere, men så kom jeg lidt væk fra det. Eller kom
kom væk fra. Jeg var kommet væk fra, at vi skulle bruge en blå. Eller en gul først, ikke? Og så den blå. Sådan her. Så enden her, og enden af den gule. Ud til højre. Ud til højre med det, som min gamle mormor altid sagde. Ud til højre. Det var noget, der skulle smides væk. Ud til højre. Og stå op og gå igennem. Og så kan man lige trække til dem. Så har vi skiftet farve. Sådan der. Og nu er det jo vigtigt, at finner her og haler befinder sig på forsiden. Så nu skal vi med den blå lave 24 fastmasker, men kun i det bagerste maskeled. Og det vil sige der, hvor det nu kan lade sig gøre. Det er jo lidt svært at lave det i bagerste maskeled på finnerne, men vi tager det sammen. Så. Her. Den første maske, vi lavede, det var jo en finne her. Nej, det var det ikke. Den første, vi lavede, det var en fastmaske. Så vi skal lige ned her. Kan I se, den ligger her. Jeg håber det er tydeligt. Og jeg skal kun ned i den bagerste maske. Sådan der. Og nu skal jeg lige sørge for, at det ikke går op her. Jeg laver stadigvæk. Sådan. Så det var den første. Den næste maske, vi lavede, det var den her. Og der må vi gå ind her, og vi vil gerne om bagved her. Så nu går vi om. Og vi skal vende den om her. Jeg håber, I kan se, at her er der et maskeled. Og her er der et maskeled. Der. Der trækker vi igennem, og så laver vi en maske. Det var bag ved finnen her. Sådan der. Jeg tror faktisk, jeg har lavet en fejl. Der har jeg altså også. Undskyld. Det var den der første maske. Det vil jeg gerne lige undskylde jer mange gange. Jeg laver jo en fast maske første gang. For at lave sådan her. Så nu laver jeg her. En der. Yes. Og sådan der. Og så er vi over i den her. Der skal vi også ligesom ned. Jeg håber, I kan se det. Det er de her to, jeg gerne vil ned i. Og det er for ligesom at have noget hæfte i, men også at tvinge sådan der halen frem, ikke? Og så slår vi om. Og det var maske nummer 2. Så nu skulle det gerne blive lidt normalt. Se, den der har jeg været nede i. Kan I se det? Jeg håber, I kan se det. Jeg vil gerne lige vise det i hvert fald. Der har jeg været nede og lave min finde, så det er de her 3 her, vi laver. Så det her. Og det er noget småt nu, jeg ved det godt. Så det var 2 før, og så kommer der 3 til. Det er nummer 3, nummer 4 og nummer 5. Og der kommer den der lille kant. Så skal vi lige have en herovre i foden, eller i finden, og igen find de her 2 maskeled her. Eller maskeled, jeg ved ikke, man kan sige, hvad det er. Sådan der. Og trækker igennem her. Så vi har haft 2, og vi har haft 3, det var 5, og den her, det var nummer 6. Og så kom der de der 14. Kan I se, vi har været nede i den der. Det der har vi været nede i, så det herfra, det gælder. Så.
8, 9, 10, 11, 12. Kom så. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 og 20. Så kommer vi til en finde. Så skal vi finde bagsiden her. Jeg lover jer for det. Jeg kan ikke engang tage den op til mig, fordi så kan I ikke se det i kameraet. Men det er jo noget småtteri. Prøv at forestille jer at lave den i noget tyndere garn og en tyndere nål. Sådan der. Der er sådan 2, I kan komme igennem. Jeg lover det. På den måde, så kan I heller ikke se den blå på den anden side. Det skal I heller ikke kunne. Det var 21, og så kom der de sidste 3 her. 22, 23 og 24. Sådan der. Så er det nu, man skal sætte øjne i, hvis man gerne vil have øjne i, eller sy dem på, hvis man skal sy dem på. Lad os sætte et øje i. Sådan ser det ud. Og nu sætter vi øjne i, bare for at vise jer det. Og nej, det har jo ikke noget at gøre. Det har ikke noget med at gøre, hvor man køber de her sikkerhedsnumre. Jeg ved godt, der er nogen, der siger, at vores er meget bedre. Jeg er ked af at sige det. Jeg kan altså ikke rigtig se det. En anden ting, jeg også gør nu, især hvis det ikke er noget, der skal gives til børn her, så tager jeg de her 2 løse ender her. Og så binder jeg lige en dobbeltknude. 2 eller 3 eller nu. Og i amigurumi, så må det her meget, meget gerne blive. For ved I hvad det er? Også fyld. Det er det nemlig. Og jeg snor. Og så kan jeg lige vippe den ned under her. Så er den væk. Så, hvor skal de her øjne sidde? Ja, hvis I forestiller jer, I har jeres finde her. Bup. Så har I efter finden. Den sidder her. Så er det mellem anden og tredje efter finden. Så finden er her, og den er op her mellem de 2 gule, undskyld. Så jeg har 1 og 2, og så er det her. Ja. Der. 1, 2. Sådan der. Og så skal man skal ikke sætte den, det er ikke sådan ligesom et låg, man skal have trække den opad. Og så skal den så langt ned, som den overhovedet kan. Sådan der. Ja. Så fik han et øje. Og det samme gør vi herover. Jeg synes, jeg måske synes, det var lidt nemmere lige at tage. Jeg går op her. Og ser 1, 2. Så har jeg lige banet vej for den. Og I kan da jo lege med, at deres øjne sidder lidt til højre, lidt til venstre, eller lidt højere op. Og så se, om I synes, det er bedre.
Jeg synes, den er så lidt løs her. Det gør den også. Jeg finder lige en anden en. Den var ikke så god. Den er måske for stor. Der er måske blevet rystet lidt i bunken. Eller så har den noget på og af igen. Sådan der. Det var meget bedre. Der skal gerne gå bide fast. Sådan her. Den er sød. Hej hej, siger han. Hej hej. Sådan der. Jeg vil lige åbne på vores snore her. Den der har vi her. Den vil vi gerne have herinde at ligge. Eller jeg vil gerne have den herinde at ligge. Jeg ved ikke, hvad I vil. I må bruge jeres markør, hvis I hellere vil det. Sådan der. Færdig så lang tid med det. Vi har lavet 24 masker i bagerste maskeled. Og nu skal vi ned og have 18 masker. Og det vil så sige, at vi hækler 2 sammen. Så vi hækler 2 almindelige og 2 sammen. Så. Den her gang helt almindelig. I kan se, at vi kommer herfra. Det er den første, der er her. Boink. Og så siger jeg. Og jeg laver den her som en almindelig. Og så den her. 2. Så kommer der en amigurumi ting til. Fordi man kan tage ind på mange måder. Den ene, det er, at man kunne gøre sådan her. Sådan her. Og så gå igennem alle 3. Og så videre. Man kunne også gøre så, ja, man kan også gøre, at man går ind her. Nej, det kan man ikke. Det er den eneste rigtige måde. Den her, jeg vil vise jer, det er, at man kun gør det forreste maskeled. Du har 2 maskeled her. Det går kun ind i den forreste. Sådan her. Og sådan der. Så slår man om, går igennem de 2, og slår om. Sådan der. Så fik vi 2 sammen. Yes. Vi siger 2 almindelige. Og 2 sammen. Så det var 3 før. Det er 4. Og nummer 5. Og 6. 2 almindelige. Det er nummer 8. 7 og 8. 2 sammen. Jeg kan se, at jeg kroger dem ligesom. 9. 2 almindelige. 10 og 11. Og jeg kroger. Det synes jeg er nemmere. 12. 2 almindelige. 13 og 14. 2 sammen. Nummer 15. Jeg ved godt, det bliver noget småt noget, og sådan er det. 2 almindelige. Det er den der. Det er nummer 16 og nummer 17 og 2 sammen. 18. Sådan der. Det begynder lige noget. Jeg kan se det der, jeg mente med de her haler. Jeg synes, det bliver bedre, når man laver det der ekstra. Men det kan godt være, at der er nogen, der synes, det er sødt, at det krøller lidt på hanen. Det gør den jo også lidt her, men den her synes jeg måske krøller lige lovligt meget. Ja. Der er forskellige vejledninger på de her 2 ting. Både den her Keychain Cat. Og nogle af dem er dårlige kopier, fordi at det hun siger hun gør, det er faktisk ikke det hun gør, og det hun siger er også forkert, og det der står er også forkert i forhold til at opskriften den skal lykkes. Så yes. Nu skal vi ned på 12.
Vi skal lige snurre over her. Og 12, det er en almindelig, 2 sammen, en almindelig, 2 sammen. Og før der startede vi ikke med en indtagning, så det gør vi nu. Så jeg krummer lige 2 her. Du kunne godt, altså hvis du synes, at det her det bliver småt for mig, så kunne du godt putte fyld i nu. Men jeg venter til næste gang. Og det er noget småt noget. Jeg ser det med det samme. Det var derfor den drikkede. Jeg havde fået for meget fat. Sådan der. 2 sammen. Det var 1 og en almindelig. 2. 2 sammen. 3 og en almindelig. 4. Den hopper nok ind igen. 2 sammen. 5. Hvis I hiver op, så kan I se, at I har været nede i den der. Så det herovre, I skal. Det er 6. Det var en enlig nemlig. 2 sammen. 7. Jeg hiver op. Det er herovre, jeg skal. Og nummer en den enlige, det er 8. 2 sammen. 9 og en enlig. 10. Og sidste gang 2 sammen. 11 og en enlig. 12. Og så hiver jeg lige lidt ud i den her. Sådan der. Det gør jeg nogle gange. Så bruger jeg bagsiden af hækken nu til lige at gøre sådan her. Så sidder han. Så nu skal han have noget fyld i. Så det gælder om at have de her snore ude, for det synes jeg helst ikke komme ind. Fyld. Der findes jo fyld til dyr. Men der findes også det her fyld. Og det findes også nogle gange, som det ligner det andet, I kan købe. Det er lidt dyrt. Det her det er for indmaden for nogle puder fra enten er det IKEA, eller også er det Jysk. Og dem, der laver små dyr til hospitaler og til læger, de køber altid det her. Eller anbefaler at købe det, fordi det kan både vaskes, og det holder. Og jeg kan godt lide, det er sådan lidt snullet. Det er i hvert fald billigere. De der puder, de koster maks 40 kroner. Og der er til rigtig mange dyr og dukker og bamser i. Så det kan vaskes. I skal gå efter den pude, som er allergivenlig, og som kan vaskes ved 60 grader. Så kan I også vaske jeres dyr nemlig. Så jeg tager lige lidt af gang og begynder at proppe ind. Og jeg bruger bagsiden af min nål. Jeg skal lige se, om jeg havde en rund nål. Det havde jeg over det der andet. Men det kan for nogen være nemmere. Og så bruger du bare det i stedet for. For mig betyder det ikke så meget. Når jeg propper det i, jeg prøver ligesom at få det ud i hjørnerne. Så hvis man snurrer den lidt rundt her, den lille ven her, mens man skubber ind, så fungerer det bedst, synes jeg. Og så kan man lige lave sådan en, hvor man runder det ud. Så bliver den nemlig fyldt lidt sammen, eller et eller andet, hvad man kalder sådan noget. Jeg putter noget mere i. Hvor hårdt skal den være stoppet? Den skal være stoppet, så den er blød. Man kan faktisk godt stoppe den så meget, så den bliver hård. Det får man ikke så meget ud af. Og hvis det du skal være opmærksom på, det er, hvis du har lavet minimasker, fordi du ikke synes det der er særlig godt, det der med XY-masker, eller
hvis du bare hækler løst, og måske skulle have været en nål nede, eller bruger noget andet garn, og især akrylgarn er meget åbent og giver så meget, så skal du være på, at fyldet ikke ligesom prøver at smutte ud. Det vigtigste er at lige se, at jeg ligesom putter det ud her i hjørnerne. Og han skal jo være lidt tyk på maven. Så det er han nu. Så lægger vi det her væk. Og så laver vi den sidste omgang. Og nu skal vi altså lige passe lidt på, at vi ikke. Den her behøver jeg ikke med, den her guide-snor. Jeg kunne hive den igennem nu. Jeg er jo færdig med min lille bandit her. Men nu gør vi lige sådan her. Vi skal have 2 sammen hele vejen igennem. Den første er her. 1. Ja, jeg siger ikke 1, 2, fordi det bliver til en maske. Ja. Og 2. 2. Yes. 3. Ups. Den laver vi bare igen. 3. 3. 4. 4. 5. 5. Og den sidste. 6. Ups. 6. Og så ender jeg derovre, hvor vi skulle starte. Det var sådan set meget smart. Det var også det, der var meningen. Laver vi lige en lidt længere snor på her. Og jeg gør sådan her. Bup. Så hiver jeg altså banditten ud her. Boink. Den er da sød. Jeg slår altså stadigvæk et slag for at lave hælefinderne lidt større. Lige lave den der ekstra på. Nej, med det. I behøver ikke synes det samme som mig. Og I vil møde opskrifter, der kun gør det med den der fastmaske mindre. Så. Det var ikke så godt. Vi laver lige en ny start her. Det var da en mærkelig nu, den virker jo ikke. Jo, det så I slet ikke. Der var jo ikke nogen split i den. Eller åbning, eller hvad man kalder det for. Sådan der. Så. Jeg vil gerne lave det, jeg kalder det for en omvendt magisk ring. Det hørte jeg en, der kaldte det for, og det tænkte jeg, det var meget godt givet ud. Jeg har 1, 2, 3, 4, 5, 6 masker her. Så nu går jeg ind her kun i det forreste maskeled, for ligesom at tage ind en gang for alle. Så der var 1 der, 1 der, det var 2, 3, 4, 5. Ja, jeg gør det med bagsiden af nålen, for jeg er ikke interesseret i, at den skal filtre fast. Og så hiver jeg til, og så hæfter jeg den lige. Sådan der. Og sådan der. Og kører den lige ind i midten her, og direkte herop. Boink. Så er den lukket hernede. Ser fint ud. Og så herop, der vil jeg lige lave en lille snyder.
Fordi jeg vil ikke have den smutter tilbage igen, så jeg laver lige sådan en her. Bup. Og bup. Og så laver jeg lige en til. Bup. Og bup. Så. Og så klipper jeg den lige her. Dut. Og så tager jeg lige nålen. Det er jo, som amerikanerne vil sige, optional. Man kunne også lave den dobbelt. Det har jeg gjort på en af dem. Jeg synes ikke, det skal være for voldsomt, men han har selvfølgelig dobbelt ham her. Jeg synes, det er fint, når det kun er et par enkelte. Så blev den lille ven færdig. Og så kan han komme ud og sejle med sine andre venner. Jeg vil se ham her. Lidt storebror der, og en kæmpe mor. Ham der er Valborg. Ja, det var vist det for denne gang. Valborg, en lille keychain eller lille nulledyr lige til at have i lommen. Held og lykke med den.